CA is selected. Det er et tingstefølg, født 11. juni. Faren her er Sesvan, og morfar er Kirstenvall. Eier og oppdretter er familie Skimper. Moren her, Jodja Tripa, er en gullmedaljehoppe, som er den høyeste utmerkelsen en treårshoppe kan få i dansk varmhopp. Hoppen er nå 5, og dette er hoppens første følge. Lov nummer 39, series selected, efter Sesvan med Fyrstenvald som morfar fra familien Schilbredt. Det er jo et vildt flot føl, som er meget harmonisk, bygget, edel, højstillet, hænger rigtig godt sammen. Der er 9 for 20 og rammer, og det er også et føl med et utroligt kønt hoved, som sidder på en flot hals, og der er en rigtig flot skulder, og god albuefrihed, og god manke markering. Selected, ingen spørgsmål her etter Sesvan.